Se den der Ej, det var da utroligt, som jeg klokker i det her med noget så enkelt. Nå, jeg prøver lige en gang mere. Det er faktisk ret godt riff, det der. Nogen, der tænker, ej, det er sgu plat, ikke altså? We're not gonna take it, hvornår går mon toget, ikke? Det er sådan virkelig, ja, ja. He went slowly and peaceful around the corner. Han ventede, væltede sideløn, læn så pissefuld om i kornet, ikke? Altså, det er sådan en undersættelse. Og ligesom Shubidua er Bamses venner i gamle dage, der lavede konsekvent lavede undersættelser af alle rockklassikerne, ikke? Men det sjove er ved det her, det er det egentlig, jeg er inspireret af det her. Altså nu er jeg, ja, jeg har jo ikke rigtig fået lavet den tekst endnu. Jeg har jo stort set bare lavet det omkvædet. Men det, jeg faktisk har tænkt i, det er faktisk inspireret af en virkelig oplevelse. Og en ret surrealistisk oplevelse, faktisk. Og jeg var over på Fyn. Jeg skulle til et møde. Havde købt sådan en såkaldt inddagsbillet, og var nær aldrig kommet hjem igen, fordi der var lige lidt vrøvl med busserne. Og så stod jeg og ventede flere timer det ene sted, og flere timer det andet sted. Og ender så på Nyborg Banegård. Det, der udspiller sig der, det, altså, man kan også sige, det er allerede lidt grotesk, det, ikke? Fordi det dejlige frode i Fyn, det smukkeste sted i hele Danmark, men at stå på en banegård midt om natten, altså, det er sådan ligesom, man skal, der er ligesom ikke sådan, at så står man og beundrer naturen. Nej, det gør man ikke. Man står og kigger på noget, der egentlig er temmelig kedeligt at kigge på. Men det, der så gjorde det hele rigtig, rigtig mærkeligt, det var, at der var noget meget høj musik inde i den banegårdshal, og jeg kunne virkelig ikke bestemme lydkilden og finde ud af, hvor pokker kom det fra. Og det var sådan alle mulige dansk pop-hits, ikke? Altså, det var alt det der sådan, du må gerne give min gule flyver væk, og den knaldrøde gummibåd, og Birte Kær, og Bjørn, og OK, og Tommy Seebach, og Candice, og alt sådan noget. Og så kunne jeg se, at der var en flok unge mennesker, der havde gang i sådan en eller anden slags fest, eller i hvert fald stod forsamlet sådan et stykke væk fra mig, og stod der og drak et eller andet forskelligt, og jeg tænkte, okay, er det de unge mennesker, der hører det der? Det virker da ikke så ungdommeligt, og det plejer at være noget lidt andet, som ungdommen hører. Det der virkede sådan rimelig passé allerede, da jeg var ung. Ikke? Altså, så, og det var det så heller ikke. Det, jeg finder ud af hen ad vejen, det er, at, at de her unge mennesker, de er faktisk døve. Så der står en flok døve teenager, sådan inden for min synsvidde og er i gang med at drikke hjernen ud. Mens der altså drøner den knaldrøde gummibåd og den gule flyver ud i banegårdshallen. Til sidst fandt jeg så faktisk ud af, hvad det drejede sig om. Det var, der var sådan en, jeg ved ikke om han var en bums, men det var i hvert fald sådan en, der altså sad over i et hjørne og sov. Og havde så en tændt transistorradio, der altså stod der og drønede løs, alt imens han sov fra det hele. Men altså, indtil jeg ligesom fik lokaliseret, hvor pokker den musik kom fra, så var det bare sådan en underlig ting, underlig malplaceret ting i det lokale, hvor jeg tænkte, jamen altså, det er vel ikke DSBB, der
spiller for, for strandede kunder om natten, eller hvad sker der her, ikke altså? Endelig fandt jeg så ud af det til sidst. En anden ting, der skete på et tidspunkt, det var, der var en pige blandt de her unge mennesker, så virkede lidt aggressiv, eller efterhånden blev det i hvert fald, da hun fik noget at drikke. Og der var sådan, for at komme på toilettet, der skulle man putte penge i, og så havde hun puttet penge i det her toiletdøren, og så virkede det alligevel ikke, og det blev hun legal over, og stod og sparkede på døren og sådan noget, og det kan man jo godt forstå. Så sker der det, jeg er på et tidspunkt gået udenfor, og så kommer hun og en af hendes kammerater, der kommer også udenfor, og så står hun sådan og peger over mod cykelstativerne, og hun havde åbenbart lært at tale lidt, og så siger hun billet. Og jeg tænkte, hvad i alverden mener hun? Hun tror da ikke, hun kan købe billetter derovre. Altså, hvad mener hun? Hvad er det, hun prøver at sige? Altså, jeg trækker bare på skuldrene og ryster uforstående på hovedet, ikke? Og hun kigger meget surt på mig, ikke? Og ryster lidt på hovedet, og den gamle idiot, ikke? Og går derovre af ved cykelstativerne. Og kommer så tilbage lidt efter, hvor jeg så står med ryggen til sådan, kigger ind glasruden der til. Og så gav hun mig en skulder. Virkelig, du, jeg fik lige knald i ryggen der, ikke? Jeg tænkte, okay, nå, hun er godt gal i hovedet og synes, at jeg er en værre gammel idiot, ikke? Jeg kunne også mærke, altså, at hun var sådan virkelig spændt i kroppen, ikke? Altså, jeg kan huske, at jeg tænkte, okay, så hård og spændt i kroppen, et så ungt menneske, ikke, der ligesom slet ikke har den der blødhed og blødhed i kroppen, man normalt vil finde hos unge mennesker, ikke? At ligesom allerede er så stenagtige, som man ellers først bliver senere i livet, ikke? Men det var sådan nogle underlige ting der, ikke? Og det var simpelthen sådan en mærkelig oplevelse, hvor jeg tænkte, okay, det der kunne, altså, det kunne lige så godt have været en drøm, det der. Det kunne have været noget, jeg havde drømt. Altså, tænk, at jeg virkelig har oplevet det her. Altså, det skulle som at opleve en drøm i hvor vågen tilstand, ikke? Og at sige, at noget kunne have været noget, man havde drømt. Det er jo altså rundt regnet det samme som at sige, at det faktisk har en sindsbilledlig kvalitet. Og det vil sige, derfor kan det så også bruges som et sindsbillede. Og der er jo selvfølgelig de der helt oplagte elementer i med at være strandet et sted, med at der sker nogle underlige ting, der ikke passer sammen, og så videre, så videre, så videre. Ikke? Og hvis man så ikke bare fortæller historien, men bare sådan hiver nogle billeder ud, og sådan lidt set igennem en psykedelisk linse. Ikke? Jeg har tænkt på sådan noget med, altså, at der er spontan fest på prøve og radiohits for døve. En spontan fest på prøve, altså noget på prøve er jo ikke spontant. Altså både i forhold til, hvis man siger om et eller andet, okay, jeg prøver det her, men det er altså kun på prøve, eller siger til en person, du bliver ansat på prøve, men nu skal vi jo altså lige se, hvordan det går. Det er jo noget med, at man skal se tingene an, og man skal vurdere det. Og på samme måde, hvis nogen tilbyder et eller andet, prøv det 14 dage gratis, ikke? Jamen altså, det er jo, der er nogen, der har siddet og udtænkt et eller andet tilbud her for at få nogle kunder i butikken. Altså det spontane, det er jo noget, der bare opstår, hvor der er ikke nogen planlægning i det. Der er ikke sådan på den ene eller anden måde nogen tænkning omkring det. Så en spontan fest på prøve, der har vi modsætningen, og så radiohits for døve. Og jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal få den ind i. En melodi, ikke? Altså ikke sådan noget, for der er spontan fest på prøve og radio hit for døve. Det er sådan ligesom en anden slags melodi, ikke? Men ja, man kan nok fikse et eller andet på plads. Og så få et eller andet på en eller anden måde til at passe.